alle sammen. Ja dig. Nu skal I høre her. Wild Wednesday. Vi skal simpelthen køre ned den her psykopatiske lange bakke i dag. Og det bliver fucking vildt af publikum. Er du klar? Nej. Er du bange? Kom til. Nej. Jeg er bange. Og jeg er fucking bange piger på ting, hvis du dør. Som du højst sandsynligt gør. Vi vil køre under en bil. Okay, Musse, hvis du holder din pude der. Nej! Hvad knækkede? Nå, super du. Ej, ved du hvad, men jeg kører den. Det er fordi, det er den her side, der er vildest. Den der side derovre. Nej, der er kraftedeme ikke mere tape. Den skade ske den side. Fuck, det er så fedt det her. Det vi filmer med er en iPhone 6 i guld. Vi filmer med et Sony 57, som står nede på Det kan vi ikke det her. Det kan vi. Jeg kan ikke arbejde med det. Publikum, nu kører vi snart om 10 sekunder. Og jeg skal køre ned ad den her bakke. Og hvis nu er jeg dør. Ses! Er klar, så kører du? Ja, nu! Tusind tak fordi I så med. Vi ses om 2 uger, hvor der sker noget, der er meget vildere end hvad der skete lige her.